videre til letweltervægt, hvor vi faktisk skal se den nykårende titelindehaver Kim Poulsens bror Martin Poulsen, tidligere dansk mester her, der skal i kamp. Kampleder til denne kamp er ligeledes Jan Guldberg. Modstanderen, det er Petr Václav, også fra Tyrkiet, der boksede 50 kampe. Og som altså er højrefodsbokser. Det blev en lidt vanskeligere opgave med den akavede mand her for den lange og ranglede Martin Poulsen, der her starter med udmærket dyb venstrehånd. Og venstrehånden rent til tjekkens hage. Og det er altså danskeren til venstre med den blå hjelm. Bevæger sig godt og elegant på benene. Udnytter sin rækkevidde. Og stor slagrepertoire har Kim Poulsens lillebror her. Den 18-årige Martin Poulsen. Tjekken passer godt på sig selv. Dobbeltparader, men bliver nødt til at tage chancer og springe ind på modstanderen for sin slag. Han skal ind på halvdistance ind under Poulsens lange lige venstre. Lidt mere dybe stød fra den lange Poulsen, det gør så også god plads til at komme ind med en uppercut her mellem paraderne, mellem tjekkens arme. Sådan. Venstre om ham og venstre fod ud på ydersiden af tjekkens højre fod, som man bør bokse, når man møder en højrefodsmand. Ja, han kæmper brav, den lille tjekke, men har voldsomme odds imod sig med en modstander, der er så meget højere, end han selv er, så meget længere rækkevidde, og selvom han er ranglet, så har han også bedre fysisk styrke, Martin Poulsen. I det blå ringhjørne, in the blue corner, har vi fra Banik Most i Tjekkiet. Han har bokset 50 kampe. Han blev vejet ind til 64 kilo. Mine damer og herrer, Petr Václav. Og for de seere, der er kommet senere til, at der skal vi nok lige slå fast, at Martin Poulsens bror Kim Poulsen tog den internationale titel i letvægt i kamp mod Bode Ameme fra Tanzania, som han stoppede i anden opgang. Anden omgang, round 2. Det skulle gå den anden vej om, Martin Poulsen, når det er en højrefodsmand. En gang roderi her. Ikke ramt, bare
glider, fordi han kommer ud af balance, fordi han simpelthen bokser den forkerte vej rundt om den tjekkiske højrefodsbokser. Og der er plads nok til at komme ind med den højre hånd. Der ligger lurer der. Der er lige plads til et uppercut. God højre hånd. Rent ind på kæben af Václav. Selv for ringhjørnet har Martin Poulsen overblik til at styre løjerne. Og det er eminent boksning af danskeren. Og der er entusiastisk og begejstret publikum her i Kulturhuset i Horsens, der absolut er tilfredse med det amatørboksen, de har set. Godt komme ind med højre hånden efter, han er trængt op mod tårne. Martin Poulsen ved at komme i venstre mod tårne, men fuldstændig suveræn og overbevisende. Kombineret med højt og dybt arbejde og nærmest udboksning her i denne periode, denne fase af den tjekkiske bokser i de røde bukser. En lille reprimande om ikke at holde modstanderne, når de går ind i fight. Og 3 gange klipper han omkring på kæben og næstippen. Stor omgang her til Poulsen. Imponerende indsats. I det røde ringhjørne var det på 62,4. Ja, du udbokser ham fuldstændig. Du styrer ham fuldstændig, siger Brian Mathisen meget korrekt til Martin Poulsen. Du tør røv med ham. Landsmester flere gange. Har vundet Viking Box Cup, Hancock Box Cup, Vestjysk Box Cup. Mine damer og herrer, Martin Poulsen! Seconds out. Tredje og sidste omgang. The third and final round. Stadig er han lidt til bens. Martin Poulsen. Han bor her i Horsens. Men bokser fra Vejle Atletklub, arrangørerne af denne del af stævnet. Martin Poulsen, der er i gang med en HF-uddannelse her i byen. Stort overblik. Flot slagrepertoire. Kølig og nøgternt bokser Martin Poulsen.
virkelig elegant. Altså bare 18 år gammel, det kan blive til noget stort den dag, han får lidt flere muskler på kroppen. Bokseren fra Tjekkiet presser på her i det sidste minut af kampen i håb om at vinde et truende pointnederlag. Man bliver selv ramt meget, tager store chancer, bliver nødt til at tage chancer, satser, kæmper sig ind på halvdistancen under Poulsens lange venstre, men Poulsen med hængende parade her slår for alle vinkler. Stor dansk indsats mod en mand, der godt nok er mindre og knap så langarmet, men som alt andet lige også har et stort slagrepertoire og et flot fighterhjerte. Stoppet her Poulsens højre. Der er ingen tvivl om, at det bør blive en dansk sejr, men en udmærket slutspurt og en flot indsats af også Petr Václav. Mine damer og herrer, med dommerstemmerne 3-0, Martin Poulsen. Altså ingen tvivl om den sag. 3-0 til Martin Poulsen, men også en flot indsats af Václav. Og når han er kommet ud af ringen, den gode Poulsen her, så står Robin Lykke klar til at lave et interview med ham. Med at vinde kampen. Hvad er din fornemmelse under kampen? Jeg har en god fornemmelse i maven. Jeg føler selv, at jeg er foran efter det første omgang. Men han var træt til bokser, han var højrefodsbokser, så det var lidt ærgerligt. Så. Du har en længere rækkevidde, han er måske lidt hurtigere på fødderne. Hvad er det, der gør, at kampen tipper til din fordel? Nej, men nu har jeg jo højden med mig. Jeg kan bruge rækkevidden til mig. Eller fordel til mig, for når han kommer, kan bare jabbe ham, så går rundt om ham. Og det irriterer ham. Og hele tiden går ind i næste hånd. Nu er du fra Horsens og bokser her på hjemmebane. Hvordan var det? Ja, det var en fed kulisse, det må man sige. Jeg skal ikke få det bokse på hjemmebane her i Horsens. Så jeg synes, det var en fed kulisse, og det er skønt, at der kommer så mange mennesker. Så det kan jeg sgu ikke klage over. Tak skal du have. Ja,